Hej, Kasper fra Move to Peak her. Velkommen til denne her korte video omkring løberknæ. Det den her video handler om er, hvorfor løberknæet overhovedet opstår, og hvilke fokusområder du skal arbejde med for at slippe af med dit løberknæ igen. Men lad os lige starte med at få defineret, hvad et løberknæ egentlig er. Her på ydersiden af knæet, der har vi et stort senebånd, som hedder tractus iliotibialis. Og det der er problemet med løberknæet, det er, at det her senebånd kommer til at sidde glide ind over en knoglekant her lige nærheden af knæet, og så opstår der inflammation i senebåndet, fordi det er en belastning, som senebåndet ikke er vant til. Hvis vi prøver at kigge på stigen herover, så løberknæet, det er de symptomer, du oplever. Det er den her smerte på ydersiden af knæet. Og smerten er bare et tegn på, at der er inflammation. Det er inflammationen, der trigger dit nervesystem og giver dig den her smerteoplevelse. Men inflammationen er der rent faktisk en vigtig årsag, for inflammationen er en vigtig del af vores helingsproces. Så når der er noget væv, der går i stykker i kroppen, så kommer der inflammation og fjerner det her væv, der går i stykker, så vi kan genopbygge os selv bagefter. Så inflammationen er der rent faktisk en årsag. Problemet er, hvis vævet bliver revet i stykker hele tiden, og kroppen ikke får ro til at hele og fjerne den her inflammation, så vil inflammationen hobe sig op, og på et eller andet tidspunkt bliver inflammationen så stor, så den trigger vores smertesystem, og så oplever du den her smerte på ydersiden af knæet. Vi har inflammation i kroppen hele tiden, og som sagt så er det en vigtig del af vores helingsproces. Så inflammationen er det, der trigger nervesystemet og giver dig den her smerteoplevelse, som vi så definerer som et løberknæ. Inflammationen er bare et tegn på, at vævet bliver overbelastet. Det vil sige, at din sene tractus herude bliver overbelastet. Den bliver belastet mere, end den er vant til. Alt vores væv i kroppen er designet til at håndtere en bestemt type belastning. Så når belastningen bliver for stor eller ændret, så begynder der at ske overbelastning på vævet. Så kommer der inflammation, fordi vævet går i stykker, og så får vi de her symptomer rundt omkring i kroppen. Og denne video handler lidt omkring løberknæ. Det, der er vigtigt at forstå, det er, at overbelastningen kommer, når vævet skal håndtere en belastning, som det ikke er vant til. Og det gør det kun, hvis der er noget andet, der er gået galt. Så det, vi skal på jagt efter, når vi gerne vil have styr på det her løberknæ, det er, at vi skal finde ud af, hvad er det, der har ændret sporingen på den her sene, sådan så den kommer ud og ligger over den her knoglekant og kører frem og tilbage. Og hvis vi prøver at kigge herover, så er den absolut hyppigste årsag til at man får løberknæ, det er simpelthen, at vores underben er blevet roteret. Vores knæ er et hængsled, det vil sige, at det kan bøje og det kan strække, men det har også en lille rotationskomponent. Det vil sige, at underbenet her kan rotere i forhold til lårbenet. Og der er ligesom to måder, hvor det her går galt. Det ene, det er, at vores underben er blevet vredet ud mekanisk, så der er et eller andet, der har trukket underbenet denne her vej ud af. Det andet er, hvis vi mangler stabilitet op igennem hele fod-knæ-hofteslyngen. Så når foden er i jorden, og man så falder indad, så roterer skinnebenet indad. På et eller andet tidspunkt, så stopper rotationen af skinnebenet, og så fortsætter lårbenet i rotationen. Og så har vi stadigvæk samme rotationsretning på underbenet, altså udad i forhold til lårbenet. Hvis nu kigger på den første, hvor skinnebenet bliver trukket ud af mekanisk på grund af noget andet. Og det sker rent faktisk igennem det her senebånd på ydersiden. Når senebåndet bliver gjort stramt, og det man typisk gør med løberknæ, det er, at man rent faktisk ligger og strækker på det her senebånd for at få det gjort mere smidigt. Men man glemmer at kigge på sammenhængen mellem det, der foregår op i hoften. Så hvis vi har senebåndet her i midten, så det der sker, det er, at vi oppe i toppen har en muskel her, er ballemusklen, som ligger bag til, og så foran har vi en muskel, der hedder tensor fasciae latae. Og vores senebånd her, tractus iliotibialis, løber op, og så bliver videre til de her to muskler, ligesom et Y. Og hvis bækkenet heroppe sætter sig skævt, så vil der ske et øget træk enten på ballemusklen, så vil den begynde at spænde mere op. Når den spænder mere opad, så vil den trække vores senebånd denne her vej opad og gøre senebåndet stramt. Det samme gælder, hvis vores bækken sætter sig skævt den anden vej, så sker der en opstramning af musklen på forsiden af hoften, og igen så har vi samme problem med, at vores senebånd her bliver trukket opad og bliver gjort stramt. Så løsningen skal altså ikke findes i at strække det her senebånd ud. Vi skal have korrigeret hoften, sådan så musklerne stopper med at trække senebåndet stramt. Når senebåndet bliver trukket stramt, så fordi det sidder skævt ind foran på knæet, så vil det vride underbenet ud af. Når underbenet bliver vredet ud af, så flytter senebåndet sig fra at ligge sådan skråt for til på knæet, og ud at ligge mere yderligt på knæet, og så kommer den til at køre ind over den her knoglekant på ydersiden. Så det er rigtigt nok, det er det stramme senebånd, som trækker underbenet ud af, og som er med til, at vi får den her overbelastning af senebåndet ned på ydersiden af knæet. Men der ligger noget helt andet bagved, og det er det, der er vigtigt at komme på jagt efter. Så det første, vi skal have styr på, det er, om der overhovedet er den her rotation af knæet. Det vil der være i langt de fleste tilfælde. Og så skal vi have styr på, hvor tingene kommer fra. Det første her, hvis vi kigger på rotationen af knæet, det er det, vi snakkede om før, hoften og bækken. Næste element, der kan gå galt, det er nede i foden. Og der snakker vi lidt mere omkring de her instabilitetsproblematikker, som jeg nævnte før, hvor foden ikke er stærk nok til at styre knæet lige, så foden falder indad,
skinnebenet ikke begynder at falde lidt af, på et eller andet tidspunkt, så kan skinnebenet ikke falde længere, og så ryger knæet med. Så vi snakker lidt om en mekanisk problemstilling, når vi snakker hoftebækken, og vi snakker mere om en instabilitet, når vi snakker dysfunktioner ned, eller fejl ned omkring foden. Så det er de typiske årsager til, at man får løberknæet. Og det man altså skal styre på, det vi skal styre på bækken og hofte, eller vi skal styre på foden, sådan så knæet retter sig ind og stopper med at sidde i en skæv stilling. Noget andet vi ikke har snakket om her, det er, at man kan begynde at overveje sådan noget som løbestilen. Fordi hvis man løber forkert, så vil nogle af de her områder her blive mere belastet end højst nødvendigt, og så kan det være det, der gør, at man falder mere ind. Med en korrekt løbestil, så vil man nedsætte belastningen for eksempel ned omkring foden, man vil nedsætte belastningen omkring hoften, og det gør, at muskelvævet begynder at arbejde rigtigt, og dermed køre knæet ind mod midten. Det her var en ganske kort video omkring løbeknæ. Jeg håber, det har givet dig en forståelse for, hvorfor løbeknæet overhovedet opstår, og hvad det er for nogle elementer, man skal have kigget på, sådan så man ikke bare arbejder på selve senevævet, for det er ikke der problemet sidder. Det er rigtigt nok, det er senevævet, der har inflammationen, og det, der giver det smerteoplevelsen, men der ligger noget helt andet bagved, som gør, at du overhovedet har fået den her inflammation nede ved knæet. Ses i en af de andre videoer. Hej.